Jeg står her med Anne-Mette Hansen, og du sagde lige før, det er fandme lækkert. Hvordan har du det lige nu? Jamen, det er helt fantastisk. Altså, man kan godt mærke, at folk var lidt mere fokuseret i dag, og altså, det er bare for sindssygt, at vi har vundet nu. Kampen den starter jo rimelig lige, og så i de sidste kvarter af første halvleg, der går I jo nærmest amok og vinder den 10-1. Hvad sker der der? Jamen, vi står rigtig godt i forsvaret, og så skruer vi på vores chancer, og så trækker vi fra dem. Hvad var det, der, du tror, der punkterede svenskerne der i slutningen af første halvleg? For de gik jo nærmest i opløsning. Jamen, jeg tror, det er forsvaret. Når vi ligger og pumper på dem, så det er rigtig hårdt at spille overfor, især når man ikke er klar på det. Jeg tror bare, det er det, og så tror jeg også, jeg ved ikke, om de bliver lidt pres over tilskuerne i dag. Det gør i hvert fald en flot indsats. Så kommer der en pause, og I scorer kun 3 mål det første kvarter i anden halvleg, og vi begynder at tænke, åh nej, det her det kan måske gå galt. Hvad tænker du derinde et kvarter ind i anden halvleg? Jeg ved ikke, om jeg tænker så meget. Vi skal bare holde fast i vores koncept, og vi ved, at vi kan godt presse dem endnu mere. Og det gør vi så til sidst, hvor vi så lå fremme igen. Og nu er der så en kamp mod Rumænien om et par dage, efter et par gode hviledage. Det bliver Rumænien. Hvad er din kommentar til det? De har nogle gode fysiske spillere, så vi skal virkelig være oppe på duverne for at slå dem. Mange regner med det, og Brasilien vi skulle møde, hvis vi klarede svenskerne. Nu bliver det i stedet for Rumænien. Er det en overraskelse for dig? Jeg ved ikke, de har et rigtig godt hold, men det har Brasilien også, så jeg ved ikke, om det var en overraskelse. Nu er det Rumænien, og så må vi jo tage med dem. Og nu er der et par dage, hvor I ikke skal herind og spille. Hvad skal de dage bruges på? Restitution, slap helt af og give ned, så vi kan være 100% klar igen til Rumænien-kampen. Jamen, jeg synes, I skal være 100% klar på onsdag. Held og lykke med. Mange tak. Ja, jeg står her med assisterende træner Søren Herskind, og I klarede svensken, som du håbede på og sagde, du ville forleden dag, så en umiddelbar kommentar. Nej, det var en fremragende kamp i en fremragende kulisse. Altså, vi spiller disciplineret og koncentreret, specielt i første halvleg, og den sidste del af første halvleg er svenskerne fuldstændig rådvilde, og der trækker vi fra til at føre med 8 mål ved pausen. Og man kan også sige, at det er svært ikke at ramme topniveauet derinde med 12.500 tilskuere i nakken, og jeg synes virkelig, de var med i dag og lagde pres på svenskerne og lagde pres på dommerne. Et fantastisk hjemmepublikum. Så det kunne næsten kun ende sådan her. Så man siger, at I kommer lige ude i første halvleg rykker helt fra i slutningen. Hvad er det, der sker? Nej, men jeg synes, at svenskerne løber tør for idéer og måske også en lille smule for kræfter. Vi har et utroligt tempo og energioverskud i den del af kampen, og svenskerne kommer næsten ikke til chancer. Og som man siger, Rikke Poulsen har meget gunstige vilkår inde i målet på det tidspunkt. Og så er vi i stand til at lægge pres på og trykke på svenskerne hele tiden. De virker allerede trætte og lidt opgivende på det tidspunkt, og så går det meget hurtigt sådan i en håndboldkamp, og lynhurtigt så er vi trukket frem med 8 mål. Pausen virker ikke, som om den kom mere særlig vel, og i anden halvleg der scorer vi kun 3 mål i det første kvarter, og svenskerne kommer op minus 3. Hvad skete der i starten af anden halvleg, eller var I næsten videre i pausen, følte I? Nej, det følte vi på ingen måde, men nogle gange sker der jo det, at man lige daler lidt i tempo. Det er en lang pause, og man skal være meget opmærksom på at komme ud og have det rette energiniveau igen. Det misser vi måske en lille smule, og så sker der også det. Jeg synes ikke, vi spiller så dårligt, men vi brænder en 4-5 oplagte chancer, og dommerne de snyder os også for et par mål. Så går det jo den vej. Men så synes jeg til gengæld, at vi får lavet et par udskiftninger og får sat tempo og gang i det igen. Og så skal vi jo begynde at score på vores chancer på et tidspunkt, og det synes jeg, og da vi begynder på det, jamen, så trækker vi også stille og roligt fra. Nu bliver det ikke Brasilien, vi skulle møde, som mange nok har regnet med. Nu bliver det i stedet for Rumænien. Hvad synes du om det? Jeg ved ikke så meget om Rumænien. Altså, det er jo uanset hvad, så det er et godt hold, når du er i en kvartfinale ved VM og slår de forsvarende verdensmester ud. Det kræver stor respekt herfra, eller det får de herfra. Så vi vil gå ind til den opgave og videre. Det er et super skarpt hold, vi møder. De har verdens bedste håndboldspiller lige nu på holdet, og hende skal vi selvfølgelig formå at stikke. Og udover det, så kan man sige, så er jeg også overbevist om, at man kan sige, der bliver ikke taget let på den opgave. Selvom Rumænien blev 4 i gruppen, så viser nogle gange, ved man ikke, hvordan forholdet er mellem de her grupper, og styrkeforholdet er mellem de enkelte hold i de enkelte grupper. Det ser vi først nu. Men der er 15 gode og rimelig lige hold tilbage ved VM, eller det var der inde i dag. Kun Angola måske, der falder lidt uden for kategori i forhold til kvartfinalerne, så alle kan slå alle, det er overbevist om. Så derfor skal vi også tage den opgave meget seriøst. Og så var der også en sidegevinst i form af, at det bliver nemmere at komme til OL nu. Vi er i hvert fald meget tæt på nu. Jeg ved ikke engang, hvordan det ser ud præcis. Det har jeg ikke rigtig sat mig ind i, skal jeg være ærlig at sige. Men som udgangspunkt, så kan man sige, hvis Norge vinder, og nu røg Brasilien selvfølgelig ud, og så verdensmesteren, så er vi faktisk mere eller mindre sikre nu. Så lad os håbe, at den er i hus. Ja, det er et indviklet regnestykke i hvert fald. Det er kvalifikationen ikke i første omgang, og så skal vi selvfølgelig klare os videre for den. Nu er der et par hviledage. Hvad skal de bruges til?
først og fremmest så slappe af og få et overskud igen. Jeg synes, det virkede som umiddelbart i omklædningsrummet, som om vi kom godt igennem den her kamp, hvad skader angår. Line Jørgensens knæ holdt fint, og hun fik ikke ydet smerter i løbet af kampen. Det er meget glædeligt i forhold til den videre turnering. Og så kan man sige, at vi skal selvfølgelig forberede os og bruge en masse tid på at kigge på Rumænien. Vi er langt i turneringen nu, så der skal slappes lidt af mentalt, og i morgen bliver nok mere eller mindre en fridag. Og så kører vi ellers på derfra. Men endnu en gang tillykke med det, og held og lykke på onsdag. Mange tak skal du have.